sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag vil jeg gerne vise jer nogle forskellige ting, både julegaver og noget, jeg selv har købt, og sådan nissegaver og sådan noget. Så det første, jeg gerne vil vise jer, det er denne her drikkedunk. Jeg har fået Bilka til 100 kroner. Den var sat ned, og den har fået min mor i fredags. Og så den anden ting, som jeg også selv købte i fredags, det er de her tusser, og der er 48 i. Når jeg lige åbner dem, så kan I lige se dem måske lidt bedre. Også alle dem her. Jeg ved ikke, om I kan fornemme dem, eller om I kan høre, hvad? Sådan der. Og okay, jeg skal lige vise jer noget af det. Noget, jeg har fået i gave. Har I sikkert set på kanalen? Hvad? Hej, Kenneth! Det er min kat Kenneth, og jeg har to katte, og de hedder det samme, Kenneth. Godt, Kenneth. Og så er der noget, jeg har fået i dag, og det er det her velursæt, jeg har på. Det har jeg fået i Bilka af min mor. Og så har jeg fået sådan det her af min nisse. Og sådan, det er lidt mærkeligt, synes jeg. Det er det meget mærkeligt at røre ved. Det er sådan en agtigt timeglas, men samtidig ikke. Så jeg kunne måske lige prøve at vise det på et andet tidspunkt, fordi det skal lige sådan, som I måske ikke kan fornemme her, skal lige synge ned. Og jeg har fået den her julegave af min far, hvor man så også kan låse den op, og det tænker jeg lige, vi skal prøve, skal I se. Sådan. Noget, jeg har tegnet i den. Men der er faktisk noget sjovt med det. Det er fordi, den her, som man skriver med, det er sådan en usynlig tus, så når man lyser, så kan man se det rigtigt. For eksempel, nu tegner jeg lige et hjerte på min hånd. Det er altså ikke, fordi tusen ikke virker. Det er fordi, den er usynlig. Se. Det er altså sådan, den fungerer, hvis I skulle være i tvivl. Fordi det kan jo godt være, at I ikke lige vidste, hvad det var. Og nu har jeg tænkt mig at vise, hvad jeg har lavet inde i bogen. Og jeg har kun lige tegnet en lille tegning her. Jeg kan se. Og så tænker jeg bare lige at lukke den igen. Og det er ikke alle ting, jeg siger, hvem jeg har fået det fra, fordi sådan, det gør jeg bare ikke lige. Det er også lidt svært at huske alle de der ting, som I kan se nu, så den låst, og jeg hænger altså bare nøglen på sådan. Nogle af jer vil nok tænke sådan, det er måske lidt dumt, altså sådan, fordi så altså, kan folk bare åbne. Men det er altså sådan, at de ikke lige bliver væk fra mig, fordi at jeg godt kan glemme ting på vejen. Og så skal den her egentlig bare sidde her, og jeg elsker sådan, prøv at se på bagsiden, det shiner virkelig. Og så vil jeg vise jer endnu en julegave, og det er den her. Sigurd fortæller om naturvidenskaben, og den glæder jeg mig til at læse i. Prøv at se, så er der sådan nogle stregkoder her, og så tror jeg måske, at vi kan ind på en eller anden video eller sådan noget. Jeg ved faktisk ikke helt. Jeg skal også lige vise jer noget sjovt. Altså, mig og min veninde, jeg nævner ikke lige navn, men hun starter med M, så der må nu bare sige M. Det ved jeg ikke, om jeg må sige navn. Vi var inde, hun har sådan en aftale om, hun var inde i det første frikitær, så lavede vi den her udskrift. Den er virkelig cute. Prøv at se. Og her. Prøv at se det der. Og så står teksten her. Mega cute. Så var det egentlig bare sådan, jeg vil også lige fortælle jer sådan om, jeg ved ikke, om jeg kan kalde det en story time, men lad os nu bare sige det. Mig og min mor, jeg har sådan kigget lidt på et cover, sådan et pelskover med kanin. Og så får jeg så lov til at få det, og så bestiller vi det så, og der står, at det kommer til at gå 5-10 dage. Og sådan,
Kenneth. Og vi tror sådan, at det var forsinket på grund af sneen, fordi at ja, der var mega meget sne udenfor. Men så kiggede min mor også på anmeldelserne, og så var sådan, der var ikke nogen, der havde oplevet, at deres pakke ikke var kommet frem, men de var mega langsomme og sådan noget. Så sådan, det var lidt underligt og sådan noget. Men måske kan I fornemme det her, det er virkelig ved at gå ned af. Den lille er færdig. Men den grønne er ikke helt. Tænker. Ja, nu kan jeg åbne den. Og måske vise jer. Altså, sådan, man tror sådan. Man tror, at det er sådan mega blødt noget. Men i går, det er mega mærkeligt at røre ved. Nu er jeg altså bare taget det grønne her. Det, jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Men det er i hvert fald virkelig mærkeligt. Og jeg overvejer lidt, om jeg skal blande det sammen. Det kan jeg ikke helt endnu. Og nu har jeg altså også lige spildt det her. Jeg tænker måske ikke lige, at det fedeste at have på sit værelse. Og jeg vil altså lige forklare, eller fortælle jer, at jeg, altså, sådan, der er en af mine veninder. Jeg ved heller ikke lige, om jeg må sige hendes navn. Nu bare at sige, at hun hedder M. Hun sagde sådan hen i skolen til mig. Hvornår ligger du en ny video op, Josefine, eller sådan, Jus, som hun kalder mig. Og det blev jeg mega glad for, fordi at, eller hun sagde faktisk til mig, da vi var til gymnastik, fordi vi går til gymnastik sammen. Så sagde hun sådan, hvornår ligger du en ny video op, og det blev jeg mega glad for, fordi at, sådan, altså det er jo nærmest hendes måde nok at sige, at jeg laver gode videoer. Men nu skal jeg prøve, at, jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men det sneer fucking, ej, jeg må ikke bande. Men det smager virkelig meget. Altså, prøv lige at se det her. What? Hvordan kan det sne så meget? Oh my god! Altså, kan I huske, at jeg lavede den der room tour? Men den kunne man måske ikke se så godt. Men skriv i kommentaren, om jeg skal lave en ting room tour. Så kan I måske se, om der er noget, der er ændret. Det var egentlig bare alt for den her video. Jeg håber, I nyder at sidde med. Og måske er det en lidt anderledes video på min kanal. Men jeg håber stadig, I nyder at sidde med. Hej hej!